Når vi sidder op og kører, så har vi 2 joysticks herude. Hver joystick har 2 funktioner. Hvis vi starter med venstre joystick, så kan vi se, at hvis vi trækker det til højre, så drejer vi hele huset. Så drejer vi det selvfølgelig tilbage igen, når vi tager den anden vej. Huset kan dreje 360 grader rundt, men du skal altid være sikker på, at den røde lås her, den er oppe, fordi ellers så vil du ikke kunne dreje. Joysticket kan også gå frem og tilbage, så det vil sige, at hvis vi trykker det frem, så gør det sådan her, og tilbage trækker igen. Og på den anden side, der har vi også 2 funktioner. Den ene, det er sådan her, det er når vi trækker håndtaget til siden. Og så når vi trykker håndtaget tilbage, så løfter du hele armen her. Når du graver, så er det altid vigtigt, at klingen er forrest, så du undgår at få skrabet jord ind under maskinen, fordi det kan løsne nogle slanger derinde. Og så er det altid en god idé, at når du starter, så find et område som her, hvor du ikke kan ramme noget, og så leg i mindst en halv time. Og så selv når du synes, du er ved at få fat i det, så husk altid at være forsigtig og tage det langsomt. Hellere langsomt end for hurtigt.